Thomas, først og fremmest tillykke med en fantastisk transfer, der faldt på plads her forleden dag. Tak. Du fik det på plads inden VM, og nu kan du koncentrere dig om et fantastisk VM. Ja, det var det, jeg håbede på, den klub, jeg havde sluttet til. Og inden VM, så der var mindre stress i den her slutrunde, og ikke være nervøs for præstationer og skader og sådan noget. Så jeg er lykkelig. Hvad bliver det for et VM for dig? Forhåbentlig et langt VM med masser af spilletid. Men det er svært at stå her og sige, hvad der skal forventes. Men jeg håber, vi går videre for gruppen, og så må vi se, hvor langt det rækker, hvem vi kommer til at møde. Det vil altid være det afgørende nok for, hvor langt det kommer. Du har en nøgleøjle hos Åke på midtbanen sammen med William. Kan du sige en lille smule om jeres samarbejde? Det er altid dejligt med William. Det går hurtigt at falde ind i rytmen. Vi kender hinanden rigtig godt. Det har heldigvis også været godt for landsholdet, at vi har fundet markedskab frem. Så det er ligesom at se en gammel kammerat. Det går hurtigt med at falde ind i rytmen. Nu her, da vi dækkede rygterne om din transfer, også da den faldt på plads og sådan noget, der har været helt utrolig interesse og opbakning fra de københavnske fans. Har du en lille hilsen til dem? Jeg har godt set lidt på Twitter og sådan noget, at folk er glade, og der bliver stillet lidt penge til København og alt muligt. Så det er dejligt, at jeg stadig har en stor stjerne hjemme i København. Det vil altid betyde noget for mig. Den største klub for mig, min klub, og så skal jeg bare lige tak for alt støtte. Kan du have en fantastisk tur?